Hvad skal man gøre for at blive en god terapeut? Det, der er allervigtigst, det er, at det, jeg gør, og det, jeg mærker, og det, jeg udøver, det føler personen så 100% tryg med. Med en helt dybliggende forståelse for, hvad den person, man har liggende og har i sine hænder, bedst muligt for gavn af behandling. Bare det at forestille sig, at hvis du tænker på en bestemt måde, at hvis du er angst og bange, jamen så er der visse muskler, der spænder meget mere op end andre muskler. Og når de spænder op på en bestemt måde, så påvirker de fordøjelsen på en måde, og de påvirker åndedrættet på en bestemt måde. Og alle de her systemer har vi aflæst, så man lærer, hvordan alt det her hænger sammen. Og når man så påvirker de her forskellige ting, så sker der også de forskellige frigørelser i kroppen. Det at kunne udøve den her behandling, det er en gave. Det er fantastisk. Det er en glædelig ting. Det er både en glædelig ting for dig selv og for dem, du hjælper og dem, du kommer til at påvirke fremadrettet.